Hello team. Hello. Hello. Hej alle sammen, mit navn er PKSP og rigtig hjertelig velkommen til. I dag der skal vi spille noget CSGO, og vi skal simpelthen spille på Dust i dag. Og det er fordi, at vi skal selvfølgelig fejre, at Dust er kommet tilbage i map-poolen i Professional CS. Så derfor så skal vi da lige spille den en gang og se, hvor gode vi er til det. Jeg har ikke spillet det særlig meget, det nye her, men det bliver i hvert fald bedre. Ja, ja. Og så er ikke pistolerne, dem er jeg ikke glad for. Jamen, vi må gøre vores bedste. Jeg tror sgu nok, jeg dør lige her. Det gjorde jeg også, for pokker. Skadet om 60. Og nu skal vores mater tage lige herind og se om de... Okay, det går nok ikke så godt. Det er i orden, pistolrunden. Det giver jo godt nok lidt selvtillid til modstanderne, når der er man vender den. Og højst synes også de første tre runder. Men sådan er det. Vi taber den første runde, det er der ikke nok at ved. Jeg fik den. Jeg var faktisk den eneste forhold, der fik kædet. Hvad siger I så var? Nej. Ja, det kommer ikke til at gå godt. Det kommer simpelthen ikke til at gå godt. Jeg skal sidde close på shorten eller andet, hvad siger I sådan. Åh, men bare der er de sgu allerede. Han er arm. En der. Minus 45. Pis, man. Skat ham 50. Det er i orden, det er i orden. Jeg synes egentlig også, at det er på tide, at CSGO de laver nogle ændringer. Og det kan godt være, at de laver trade lock og sådan noget, og det er en dårlig ændring. Igen, det er godt det her. Godt at se noget nyt. Skal vi lige udnytte lejligheden til lige at gøre sådan der, så vi kan se, hvad der er vores mates lige her. Jeg kunne måske egentlig godt have hjulpet dig. Jeg skulle nok egentlig også have gået ind nu her. One guy, 30 HP. Au, for satan. Så står han lige der og gemmer sig. No. Ej, det er dårligt. Ej, for satan. Spotter lige hovedet der. De flasher nok en gang til, eller ligesom de plejer. Men så må vi bare lige fyre en smoke eller et eller andet. Jeg tror sgu de alle sammen er her. Ej, det er dårligt det der! Hvad laver jeg også? Godt. Kom nu. Yes, kigger lige over smoken der. Jeg synes det er ikke sejt. Minus 40. Ej, hvor er det godt. Kan jeg holde midten, eller gør han det? Hvis jeg holder godt øje, kan jeg lige se over. Jeg har ikke mine briller på. Nu bliver det svært for mig. Something metal. Close metal. Der er lige oven på mig! I'm in a smoke. He's... Ah, gennem smoken. One hit for 90. On short. Se. Lige nu der skriver jeg til dem i stedet for at sige det, fordi at de skal til at koncentrere sig. De skal til at lytte efter steps. Og derfor synes jeg helt klart selv, at det er det bedste. Vi stikker ind sammen. Nice. Sidste er on-site. Ej. Kom nu. Sådan. Nice. Jeg skulle til at sige, vi måtte simpelthen ikke tabe den her efter mit hero play i midten. Jeg kan sgu ikke nogen smokes på det her dust endnu. Han står kraftet med dernede. Ja, de kommer ind nu her. One dead long. Der er noget nede på den lange, ham får vi færdig. Oh, that guy long, 266. Maybe top mid. Nice. Ah, pis. Nu bliver jeg lidt for overmodig. Det skal jeg lige calm down. Så meget sættid har jeg alligevel ikke, okay? One top mid. Ah, han holder mig sgu gennem nilen. Yeah. Right side top man. Flashing high. He's not tagged. Oh. Ah, så kommer han kraftedeme med pistolen, så hopper han. Og så står der kraftedeme en der. One under. One long, what the fuck? Ej, det er så dårligt. Jeg gider kraftedeme ikke finde mig med, at de tager den lange.
One out long. Short. Long. -25. Yeah. All the way back at the end, long. What? One long. What the fuck? Han kan se hans gun barrel. Må det godt. Okay, det kan han ikke. Det tænker bare, når man gør sådan noget. Prøver han virkelig? What? Nå, ja, ja. Lad nu... Hold nu kæft, jeg ser ham endda. Ej, men seriøst, jeg fatter ikke, hvordan jeg engang kan ramme det der. Det er fandme godt skudt. Dog. Ja. Nice. Good half. Okay, nu skal vi se, hvad T-side. Og jeg er selvfølgelig den første, der går ud. Er I klar til at se mig dø, eller hvad? 3, 2, 1. Nå. Side one. Bare close her. What? Okay, jeg bliver skudt bagfra, sådan der. Og jeg bliver også skudt af min teammate, så. Der er ikke så meget godt. Nothing I can do, men de må bare ikke choke den her, og det gjorde de heller ikke. What the fuck? Go me. What the fuck? What the fuck? Det er også bare det med CSGO, ikke også? Det er sådan et love-hate relationship. Altså, hvis der man vinder, så er det det bedste i hele verden. Og når man taber, så hader man det bare som pesten. Jeg går i hvert fald ikke derind til at starte med. Nu ved jeg godt, hvad det er, de er capable of. Kommer de derind igen? Det gjorde de. 2-8 nemlig. Ej, hvor er det dårligt. Hvorfor går han ud fra B der? Hvad fuck er det for noget? Hvorfor står han ikke inde og holder det? Jeg tilter så fucking hårdt. Shot that. Ej, det var for sjovt. Det skal jeg ikke prøve, det der. Ej, det er dårligt, det er dårligt. Jeg var sgu ikke klar på, at han var shorten. My bad. Nice. Det er sgu sjovt nok at spille Dust igen, men jeg skal lige lære mappet at kende. Jeg skal i hvert fald kunne nogle smokes, det tror jeg virkelig. Det er jo vigtigt for sådan noget som at komme op midten, fordi ellers så bliver man jo bare plukket ned. Blå. Ja. Sådan. Vigtigt vi får den her runde, det er virkelig vigtigt. Wow! Okay, one metal. Holy shit, så flækker han mig bare der. Jeg tror sgu han ville gå om bilen, men ja, sådan her. Åh! Han burde næsten bare hoppe ned. Spotter hovedet! Jeg ved ikke godt, hvor han er. Ja, igen, hvis han har hoppet ned, han har også lavet sammen, så I don't know. I hvert fald, det er sgu fint nok spillet. Sådan her. Okay, det var da en fail, det var en, der er et fail by den der, men kunne da lige få en enkelt og et assist, det er fint. Mit dead. Short? Too short. Pis. Kunne være fedt, hvis jeg lige lavede den der jumping one. Ah, det kunne være lidt luksus, hvis vi lige vandt den her. Det kunne være lidt rart. Men det er altid, når jeg optager, så bliver min games altid så tætte. Jeg ved ikke lige hvorfor. Ah, under one.
Han var helt hvid, han dabbede på. Hvad fuck sker der der? Hvis jeg ikke får en af dem, der krydser midt nu, så tror jeg seriøst, så har vi tabt. Så kommer de op på 5. Fordi så dør jeg. Pik nu. Der er ikke kun 2. 2B. Der er ikke kun A. Der er ikke kun 2. Sigt det vand. The bomb. Bomb, lock. Nice. Ved godt, det kunne jeg godt have gjort bedre det der. Det kunne jeg godt. Oh. One long. Kom ned til mig! 14. Jeg ved ærligt ikke, hvorfor de altid er så tæt, når det er optaget. Det plejer de altså ikke være, når jeg sidder og spiller. Man er bare dårlig også, og der er de bliver tæt. Push der bag long. Push der long! For fuck's sake. Metal doors. Jeg synes ikke selv, at jeg skal stå og holde lang alene der, fordi så går det godt. Window. Jeg er helt ude. Nice. Yes, man. Så får vi kraftedeme med graffiti, og vi ranker op i XP. 20 kills. Jeg har det sådan med mine games. 20 kills, så er det sgu godkendt. 20 år, og så er det godkendt. Så jeg er tilfreds med det. Det er jeg. Det er helt bestemt. Og det var lige på et hængende hår det her, det var det virkelig. Jeg havde nogle tidspunkter, hvor jeg godt kunne have gjort det lidt bedre, men sådan er det jo altid, man kan altid gå noget bedre. Og jamen, der er ikke så meget at sige, end hvis du går ind, eller hvis du gerne vil se mere af jer, og hvis du også godt kunne lide videoen, må du meget gerne smide et like og skrive en kommentar og alt sådan noget, ikke? Så vi ses en anden gang til et nyt tæt game, ikke også? Adios!